Nu har jeg strikket i så mange omgange, som jeg skal. Jeg vil gerne vise, hvordan man kan tælle, hvor mange omgange man har strikket. Og det kan man nemlig gøre ved at tælle de her. Så kan man se, at man har strikket. Man tæller den her omgang, altså de maskerne, der ligger på pinden. Og så kan man tælle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og blive ved at tælle dem her nedover. Hele vejen ned. Og på den måde kan man tælle, hvor mange omgange man har strikket. Det man nu skal, det er at lukke nogle masker af. Og det skal man gøre fra omgangens begyndelse. Jeg har sådan en maskemarkør her, der markerer omgangens begyndelse. Når man skal lukke masker af, så skal man strikke en maske. Strikker man den enten ret eller vrang i forhold til, hvor den skal strikkes. Og så strikker man en maske mere. Så når man har to masker på pinden, så tager man den bagerste maske og løfter den over den yderste maske, sådan der. Og det gør man igen. Og tager den bagerste maske over den anden maske, sådan her. Og det gør man så mange gange, som det står i opskriften. Altså strikke en maske, tager den bagerste, man bruger venstre pinde til at løfte den over den anden maske. Og på den måde kan man se, at det bliver lukket af her. Nu skal man starte at strikke frem og tilbage over de her masker. Og man skal strikke ret. Så når man strikker den her vej, skal man strikke ret masker. Og når man så strikker den anden vej, skal man strikke vrang masker. Men det man skal gøre på den første omgang her, det er at lave nogle udtagninger, så man får flere masker end det man har nu. Og jeg har en maske her, fra efter jeg lukket af. Og så strikker jeg en maske mere. Så jeg har to masker, og så skal jeg strikke en udtagning. Og det gør jeg ved at tage min højre pin ned i den her tråd, der går mellem de her masker. Og lægger den over på min venstre pin, sådan her. Og så strikker jeg den ret, ligesom som om det var en maske. Fra den her side, ud og henter tråden, og ud igen. Og på den måde, så laver man en ny maske. Og så skal man strikke to ret igen. Og nu skal bare alle maskerne strikkes ret, uanset om det er en ret maske eller en vrang maske. Så efter jeg strikker to masker, skal jeg lave en udtagning igen. Så jeg henter den her tråd, tager den over på den her pin, og så, det kan godt være lidt besværligt, men man skal ikke strikke den ret sådan her. Men man skal strikke den ret fra den her side. Så man kan godt bruge fingeren til at hjælpe lidt, og strikke den ret på den her måde. Og så skal vi tage tråden, og ud igen. Og på den måde, så laver man nye masker. Og det gør man, at man strikker to masker ret, og laver en udtagning, to masker ret, hele vejen til man kommer til den anden ende. Nu er jeg kommet med til anden nærmest, og jeg strikker min anden maske, og laver en udtagning. Den sidste udtagning, og så strikker jeg de to sidste masker ret. Sådan der. Så jeg laver den første omgang, og nu skal man så strikke tilbage, så man vender arbejdet, og skal strikke den her vej tilbage. For at man kan få en flot kant rundt om her, så skal den første og sidste maske strikkes som en kantmaske. Og det gør man ved at i starten af pinden, eller starten af omgangen, så tager man den første maske løst af med tråden foran arbejde. Så i stedet for at tråden er bag arbejde sådan her, så tager man tråden foran arbejde, og man tager sin højre pin, og man tager den vrang løst af sådan her, uden at strikke den.
Og så tager man bare tråden tilbage. Man skal ikke tage den over pinden. Man skal bare være sådan her. Og så kan man strikke videre. Så kan man se, at det er vrangmasker her. Så man skal strikke vrang. Og så man strikker de to første. Den tredje maske skal altid strikkes omvendt af det, de andre masker skal. Så på det her, som er vrangsiden, fordi de er vrangmasker, så skal den tredje maske strikkes ret. Så den strikker jeg lige ret. Og så strikker jeg ellers vrang hen til, at der er tre masker tilbage på pinden her. Nu er jeg kommet til de sidste masker på pinden. Og når man har tre masker tilbage, så skal den tredje sidste maske strikkes omvendt af hvad de andre skal. Så den her skal strikkes ret. Den anden maske skal bare strikkes almindelig vrang. Og så den sidste maske. For det skal blive sådan en kantmaske, så skal den sidste maske på alle pinde strikkes ret. Så den strikker jeg ret. Og så vender jeg arbejde. Og så igen vil jeg tage den første maske vrangt løst af med tråden for arbejde. Sådan der. Så vil jeg strikke ret. Og så kan man se, at det her bliver en vrangmaske. Og for den skal strikkes vrang, når de andre skal strikkes ret. Man kan se, at det bliver sådan en flat, ret strik her, og vrang på den her side. Og så strikker man bare frem og tilbage her, i så mange omgange, som opskriften siger. Man skal bare huske på, at den første maske skal tages løst af, og den sidste maske skal strikkes ret, og ellers den tredje maske skal altid strikkes omvendt af de andre.